er på Moldevej, som er Østerbogs afdeling 18. En bebyggelse fra sidst i 60'erne til midt i 70'erne. Altså det er bygget over en 10-årig periode. Der er bygget 7 blokke, som er bygget i 7 tempi. Så det er lidt forskellige bebyggelser, vi har op med at gøre her. Bebyggelsen var efterhånden ved at være træt, trænger til at få et løft. Og i den forbindelse havde vi kontakt med Landsbyggefonden, som vi så efter mange års drøftelser frem og tilbage lykkedes at få en aftale i stand i 16. En af betingelserne ved Landsbyggefondens tilsagn var, at vi byggede lidt forskellige boliger på Moldevej. Vi bygger i 3 forskellige niveauer. Komfortboliger, de traditionelle tilgængelighedsboliger, og så har man renoveringsboligerne. Og hvis jeg lige kort skal sige, hvad de 3 kategorier indeholder, så er tilgængelighedsboligerne de mest gennemgribende renoveringer, hvor man forbereder boligerne til kørestolsbrugere. Man har 1,5 meters vindediameter i alle rum. Man har elevator fra kælder til loft, så alle er elevatorbetjente. Så har man indgået et kompromis her. Man har sagt, at man vil gerne give støtte til komfortboliger. Det omhandler, at man i stedet for en elevator monterer en lift ind i opgangen. Og en lift kontra en elevator betyder, at liften er for det første ikke kælder, den er heller ikke i terræn. Det vil sige, at man for at nå den første mulighed for at komme ind og bruge liften, skal gå 5-6 trin op på det, der svarer til stueplan. Og så derfra kan man så komfortabelt, derfor komfort, bevæge sig op i bebyggelsen og komme op på fjerde sal, når man har tung indkøbsposerne hjemme. Ja, problematikker, dem har vi jo haft mange af i blok 1. De første 2 opgange, hvor jeg selv boede i en af dem, der har vi været udfordret i venstrelejlighederne, hvor vi skulle afgive 2 værelser. Og der, hvor der kun bor 1 menneske, der kunne det sagtens lade sig gøre, hvor der er en familie med 3, 4, 5, 6 børn, der har det simpelthen været problematisk. Og de har så haft nogle af deres sager pakket ned i en container nede på græsset dernede. Men det er 3/4 år, det har stået på, og det har godt nok været længe. Og havde vi vidst det, dengang vi sagde ja til det, så tror jeg også nok, at vi havde sagt nej til at skulle bo i det, mens det blev renoveret. Og men det skal jo være skidt, før det bliver godt. Det bedste, vi nok har fået, det er de der nye altaner, vi har fået med glasfacader, hvor du kan sætte ud en januar morgen ud på den lukkede der og få en kop kaffe. Det har været rigtig godt. Og varmen, den er der i hvert fald blevet bare sparet på. Det er rart at komme hjem fra en ferie af, og der kommer du ikke hjem til et indelukket hjem. Der kommer du hjem til frisk luft. Udlejningen af tilgængelighedsboligerne, som er tømt under renoveringen, den har vi startet op nu her i den første blok. Og det var med en bange anelse, at vi startede op. Vi fik 50 helt nye toværelseslejligheder i den ene blok, som skulle lejes ud stort set samtidig. Det var sådan, at der var kun ganske få, der ønskede at flytte tilbage af dem, vi har fraflyttet lejlighederne for at få plads til at renovere. Så der var rigtig mange nye kunder, vi skulle have fat i på relativt kort tid, så det var vi rigtig spændte på. Så der har vi gjort en rigtig stor indsats for at få dem lejet. Vi har været på Facebook med dem. Vi har holdt åbent husarrangement hver torsdag her de sidste 4 måneder. Og på den måde har vi fået meget positiv omtale. Det var lidt sej i starten, fordi det var på Moldevej, og Moldevej har i Vejle haft en lidt dårlig klang med udlejningsmæssigt. Ved at vi har taget de her initiativer, så har vi faktisk erfaret, at der kom en rigtig stor positiv omtale på Moldevejprojektet. Sidste lejlighed, der står de næsten i kø nu for at få dem tildelt. Så det er gået rigtig, rigtig fint og meget positivt. Samtidig med den bange anelse, vi havde, så har man faktisk fået det ændret til, at det nu er blevet positivt, og folk snakker positivt om lejlighederne, og synes, det er nogle rigtig fine lejligheder, vi har fået etableret.